Så har vi tegnet vores spærreprofil og vores kilprofil. Sådan. Så skal vi egentlig have afgrænset vores spærreprofil her, og det vi ved jo, at fra vores opgave her, der er der 80 op til den længste side på vores skifte. Så hernede, der offsetter jeg vores, den her linje her med 80. Og så har jeg jo faktisk den længste side af vores skifte. Og skiftet er 38 bred, så jeg offsetter bare med 38 den vej ind. Og da jeg kan se den, så laver jeg mig om til tykke fuldstregslinjer med det samme. Vi ved, at det punkt hernede, det er vores, det er der, hvor vi har vores, anslag. Så det kan vi lige så godt få markeret med det samme, at det der, det er anslagsmærket. Så jeg sætter lige en cirkel omkring, og så kan vi jo egentlig bare begynde at tegne vores skifte herop. Jeg kører den her lodret op, og jeg kører den her lodret op. I værkstedet vil man faktisk kun sætte den længste side op, og så er det lige meget med den bagved, fordi det er den længste side, der fortæller den sande længde på vores skifte. Så justerer jeg lige dem her lidt, fordi at ellers bliver det noget rod. Så det her, det sletter jeg. Den laver jeg om til lilla. Den skal vi bruge senere. Og jeg laver også vores... den her laver jeg også om til lilla. Vores skifte kan jo kun gå så langt ned, som den her den er. Og da den sidder på bollesiden, så er det den længste side. Og det er også der, hvor anslaget er. Så den kører jeg herned. Og så laver vi den her om til krydssiden. Og vi laver den her om til bollesiden. Bollesiden er den side, som ligger ud mod dig selv, eller når du sidder på profilpladen, så er det den side, der vender opad på træet. Så vi kan jo egentlig godt kalde den første streg for bolle, og den anden for kryds. Den fører lige her. Fordi så er vi ikke i tvivl om, hvad vi skal gøre. Det er også noget, vi gør i værkstedet, så vi kan se, hvad det er, vi har med at gøre. Det nytter ikke noget, at vi sidder i værkstedet, og så har vi tegnet en masse streger, og så kan vi ikke finde ud af det i den sidste ende. Det bliver noget rod. Den her kan vi godt lige fjerne, fordi den skal vi ikke bruge mere 3/5 punkt. Den er væk. Jamen, jeg tegner mit spær, eller mit skifte færdig. Den her kører jeg herned til overkant rem, vandret. Den her inde bagved, den kan jeg jo ikke se, så den laver jeg om til en tyk fuldstregslinje. Sådan der. Og så klipper jeg ellers bare løs på det hernede, fordi det skal vi alligevel ikke bruge til noget som helst. Sådan der, og så skal jeg lige fjerne den der. Så. Vores skifte kommer til at se sådan ud her. Der bliver ikke noget sadelak i det, fordi at det er simpelthen for bredt, at der ikke kommer noget sadelak i. Men jeg skal bruge det hernede, og det er nu, at jeg gerne vil lave min afslutning eller min afskæring på min vinkelrette afskæring herover på mit kig, og det tager udgangspunkt i mit spærreprofil. Punktet hernede, det kalder vi kryds. Vi låner lige krydset nedefra. Det er sådan der. Og det er jo afstanden fra der og dertil.
Så den linje der, den hedder kryds, og vi kan kalde det her punkt hernede for krydspunktet. Den linje, der går fra Stern og så ind til krydspunktet, den kalder vi Y. Så vi låner lige bogstav herude. Sådan. Og så laver vi den om til Y. Y er den afstand, der går fra Stern og ind til X. X er det nederste punkt på vores tagværk. Det betyder også, at det er X, som vi trækker ned til M3. Hernede. Sådan. Og så får vi et punkt, hvor X rammer M3. Det er derinde. Der. Sådan. Nu skal jeg have afstanden fra Stern og til mit X-punkt. Og det tager jeg med en cirkel herfra. Og så kører jeg herind til. Og så flytter jeg cirklen op til vores kildeprofil. Den markerer der. Jeg skal også have afstanden fra M3 og ned til X-punktet. Det er den afstand, der er herovre. Og der tager jeg en cirkel fra, jeg kan tage den hernede fra X-punktet, og så op til M1. Afstanden fra M1 og ned til X-punktet er det samme som afstanden fra M3 og ned til X-punktet. Jeg sætter lige startpunktet her, fordi det gør det nemmere for mig at lige sige derfra og lodret ned. Det der. Og så der, hvor den her, der kører jeg bare herhen til. Sådan. Så kan jeg godt flytte den her linje, den her cirkel kan jeg godt flytte herned. Så har jeg punktet hernede. Jeg kan godt fjerne den igen. Det kan jeg godt fjerne helt. Det punkt vi har her, det kører op til mit sternpunkt. Det punkt der kører derfra dertil, vil det være det samme punkt som der ligger her fra X og op til sternpunktet. Det er et retningspunkt. Et retningspunkt betyder, at selvom mit træ herinde ikke går herned til, så er det den retning, som mit snit det skal have. Så jeg flytter den her. Og da jeg gerne vil have et parallelt snit, så kan jeg kopiere den her ud derud til. Hvis jeg skal kontrollere, at det er rigtigt, så kan jeg se, at X-punktet her, det kan jeg trække hele vejen herned til. Så det punkt, der er der, det kan jeg køre ind til min M3. Så kan jeg tage en cirkel fra Stern og herhen til. Flytte cirklen herop til. Sætte i sternpunktet herop. Og så skulle jeg gerne ramme den linje der. Den linje, det er siden, det er vores bolleside af vores kil. Og det passer. Det er bare for at kontrollere. Det er ikke noget, I skal gøre. Så kan jeg jo godt forlænge min underside af min kil. Det er den der. Sådan. Og så kan jeg også godt tegne min kil færdig hernede i den afskæringen forneden. Og den skal være hvid, for den kan man se. Og den der ligger inde ved sternen, den skal være grøn, fordi den ligger jo inde i træet, den kan man ikke se. Det er jo den vinkelrette afskæring på kil. Når jeg nu skal have punkterne tilbage hertil, til mit planbillede, så bliver jeg nødt til at tage det punkt og det punkt, fordi det er undersiden af vores kil. Så jeg kører det her punkt her op til M3, og jeg kører det punkt op til M3.
Og så laver jeg 2 cirkler igen fra sternen og ud til den der, og fra sternen og ud til den der. Så tager jeg fat og flytter den herned og sætter den fast i sternen. Hernede skal vi lige være sikre på, at vi har styr på, hvad det er, vi gør. Og det gør vi på den måde, at den første her, den kommer heroppe fra, det er den første, den hører til kryds- og boldesiden. Det betyder, at vi fra M3 skal gå vinkelret ud til krydssiden og vinkelret ud til boldesiden. Og så kan jeg jo godt, så ved jeg, at den yderste her, den går til midten af M3. Så der skal jeg køre den her derud til og derned til. Og så kan jeg godt slette min hjælpelinje igen. Og så har jeg jo lavet afslutningen hernede under. Den der kan man godt se, den skulle faktisk være hvid, men den laver vi bare, som vi har her. Det er afslutningen på den. Og sådan laver man en vinkelret afslutning, eller afskæring på kelen, og man laver en vinkelret afskæring på vores spær.